det kan jeg godt, men... Ja, vi har en lille fest her, du ved. Jeg har en datter på... Louise hedder hun. Tillykke med det. Det er også din datter. Altså, forstår du? Vi har et barn sammen. Ja, det er sgu da helt vildt, man. Jeg er blevet far. Tillykke. Den her by hedder Nossebro. Så er der ikke helt ved at sige, Louise, vel? Det står der altså her. Det hedder byen. Så må du godt det alligevel, ikke? Du har ju så helvetes stora öron så du kan väl flyga och hitta en älg. Dum. Vad säger jag? Det er din nye. What's your name? Helmut. Last name? Kohl. Helmut Kohl. Hvor var du kaldte idiot, var Carsten dig, som kraftigt må hverken kan stave til 2 eller sige eller 1. Lort dig. Undskyld til, ikke? Peter, der ligger sgu en irma der. Jag har skrivit in er som Pussle, Helmut, Schmidt och Ingmar Stenmark. Der kom nogen af din tøsdreng. Hvor blev hunden af? Når du er tysk, Helmut. Ja, kein Problem.